Der er et yndigt land, selvfølgelig er der det, men hvorfor så cool? Hvad skal der ske? Jeg vil rappe og ikke mindst protestere mod det fremmede folk. I skal ikke komme her. For det danske land er mere en flæskesteg af and. Vi er nemlig også omgivet af rimelig meget vand. En gennemsnitlig dansker kan ikke leve mange år, uden at få sin daglige tår, at en øl producerer i massevis af øl og sådan noget skadeligt noget værre fis. I Danmark er vi glade for ko og mælk, og hvis der er sne, kan vi også køre kæld. Vi er også et fint lille militær, går gennem ild og vand i os i dårligt vejr. Vi kan også godt lide vort fodboldhold, som ikke spiller, hvis det er alt for koldt. Flade enge er Danmarks svare tegn. De kan findes alle steder fra egen til egen. Vi ejer Grønland, som 80% af året bare består af vand. Ja, global opvarmning og noget værre lort. Hvad kan I gøre? Danmark er skuespurgt. Vi er foran med vedvarende energi, CO2-neutral. Ja, det kan vi lide. Vi er også gode til politik. Statsministeren Helle, ingen kritik. Er der problemer? Hun ved præcis, hvad der skal gøres, og hun ved også godt, hvordan vælgerne skal snøres ved at love dem guld og myre og skær. Bliver det til noget, vil I så lade være. Skatten er for høj, og sektoren for sløj, og skoletimerne skal vi ej for høj. Vi vil ikke være multikulturel. Ud med kebaben og ind af vores makrel. Og Holger Danske en rigtig gut og mand, hvis han bare gad at forsvare vores land mod den stigende indvandrerpopulation. Ud skal de, ingen diskussion. I gamle dage var vi vikinger, sejlede verden rundt for lidt plingplinger. Men hvad skete der? Hvad gjorde det forbi? Hvad var det, der fjernede den danske Blikbags angreb fra engelsk side? Dræbte os som syre på en mide. Danmark, du har gjort mig til den, jeg er. I medgang og modgang, jeg dansker vil være. Jeg vil være der trofast til evig tid, og så længe du hersker, vil der ikke være splid. Men hvad skal vi gøre med det fremmede folk? Skal vi salte dem, mens vi giver dem et dolk? Snart vil de have os til at gå, kun den udvalgte give dem tørt på. Den udvalgte, hvem er han? Han er født og opvokset i det danske land. Han worker noget dagligt op og ned ad strøget, i hvide Adidas, han er ganske fornøjet. Med sværd og økse i sin hånd, gendanner han det danske bånd. Men er det sandt? Er han the one? Ja, han er indbegrebet af den danske ånd. Men hvem skal redde os? Hvem er dette geni, der skal redde Danmark fra den kommende krig? Han hedder Jonas. Han har masser af stil. Til verden han kom, og han har tænkt sig at blive.